Hej, velkommen til bilguiden. Der i dag kigger nærmere på den nye Renault Megane E-Tech Electric, som i øvrigt udover navnet ikke deler noget som helst med den oprindelige Megane. Men Renault har nok ment, at det alligevel var smart at kalde bilen noget, som folk kender. Renault Megane E-Tech Electric er en del af det såkaldte C-segment. Det er et af de vigtige bilsegmenter i sådan set hele verden, hvor der bliver solgt rigtig mange biler til private personer. Det er for eksempel samme segment som Golf, ID3, Toyota Corolla, Ford Focus, Kia Ceed og jeg kunne blive ved. Så altså et ret vigtigt segment at performe godt i, fordi gør man det, så er det også lige med salg af rigtig mange biler. Selvom Renault er ret langsomme i forhold til konkurrenterne, i forhold til at komme med en elbil i det her vigtige segment, så er det jo altså ikke fordi, at Renault ikke kender til det at producere elbiler eller elvarevogne for den sags skyld. Vi kender selvfølgelig alle sammen Renault Zoe, en af de mest solgte elbiler i Europa, hvor der er solgt over 400.000 eksemplarer over de 10 år, den har eksisteret. Og der er selvfølgelig en masse know-how, Renault tager med videre fra de sidste 10 år, og selvfølgelig også har videreudviklet i den nye Renault Megane e-Tech Electric. Et af de første spørgsmål, man selvfølgelig gerne vil have besvaret, hvis man er interesseret i Megane Electric, det er selvfølgelig, hvordan kører den? Og det er der ikke særlig mange, der har prøvet indtil videre. Den eneste dansker er mig bekendt, Søren Asmus, motorjournalisten på FDM. Og han har kun prøvet at køre i den, fordi han er en del af juryen, der skal kåre Car of the Year i Europa. Hvor Megane Electric er en del af finalefeltet på syv biler, hvor de altså kårer en vinder til februar. Så den bejler sådan set til at blive årets bil i Europa 2022. De tests jeg har set og læst med den nye Megane Electric, der bliver den generelt rost for at være meget støjsvag og letkørt, og også med et meget direkte, men behageligt styretøj. Og de her ord står altså ikke for min regning, men det er noget af det jeg har læst og set om bilen indtil videre, så det tegner jo meget godt for den nye Megane Electric. Hvis du sidder og ser den her video, så er det nok fordi du er på en eller anden måde er interesseret i den nye Megane Electric her. Og i den her video, der vil jeg prøve at komme omkring alle de Tekniske detaljer øh, omkring motor, størrelse og øh, udstyr, som vi ved indtil videre. Og øh, vi kender heller ikke øh, nogen danske priser på bilen endnu, men det vil jeg også prøve lige at vende til allersidst i videoen. Så lad os komme i gang med detaljerne. Megane Electric er 4,21 meter lang og har en akselafstand på 2,7 meter. Og det lyder måske ikke af voldsomt meget, og den er for eksempel også 5 cm kortere end ID3 og væsentligt kortere end den eksisterende Megane. Men på trods af det, så er den faktisk meget rummelig indeni, og den har også et bagagerum på hele 440 liter. Det er noget mere end de 385 liter i det 3 for eksempel kan rumme. Og så er der faktisk yderligere 32 liter i Megane Electric under bundpladen, hvor der for eksempel kan ligge et ladekabel. Den her gode rummelighed inde i bilen, det skyldes selvfølgelig den her nye platform, som Megane Electric er bygget på, der hedder CMF EV. Og den platform den deles i øvrigt med alliancen med Mitsubishi og Nissan, og det betyder også, at det er den samme platform, som Nissans kommende elbil AIA også er bygget på. Den her nye elektriske platform er fleksibel, og det betyder, at den også kan bruges i fremtidige modeller, elektriske modeller fra Renault og Nissan og Mitsubishi. Og det, at den er fleksibel, gør også, at man kan bruge forskellige batteristørrelser i bilen. Så selvom at den nye Megane her fås indtil videre med et største batteri på 60 kWh, jamen så kan der faktisk også komme et endnu større batteri i bilen fremadrettet. Om Renault vil tilbyde Megane Electric med et endnu større batteri end det største indtil videre, som det for eksempel kan lade sig gøre i Nissan Ariya, det melder historien dog intet om på nuværende tidspunkt. Megane Electric kommer som udgangspunkt i to forskellige varianter og i tre forskellige udstyrsversioner. Uanset variant så er det den samme nykonstruerede eldrivlinje der ligger i bilen, som kun vejer 145 kg, og det er altså markant mindre end for eksempel den der ligger i Renault Zoe. Den mindste variant kommer med et batteri på 40 kWh. Det giver den en opgivet rækkevidde på 300 km. Så har den 130 hestekræfter og et moment på 250 Nm. Den anden og største udgave har et batteri på 60 kWh, der giver den en opgivet rækkevidde på 470 km eller 300 km, hvis du kører 130 km i timen konstant på motorvejen. Den store udgave har 218 hestekræfter og et moment på 300 Nm. Når man skal kigge på, hvor brændstoføkonomisk en elbil er, så kigger man jo på god grund ikke på kilometer på literen, men på kilometer per kWh. Og Megane Electric er opgivet til 470 km med det store batteri på 60 kWh. Og dividerer du 470 med 60 kWh, så kører den ca. 7,8 km per kWh. Det tal det skal nok lige tages med et græns salt, for det kommer selvfølgelig an på, hvor tung speederfoden er, og på vind og vejr, altså er det koldt, jamen så vil du ikke opnå den samme rækkevidde. Renault opgiver jo selv, at den kan køre 300 km, hvis du konstant kører 130 km i timen på motorvejen. Og det siger jo altså lidt om, hvordan at rækkevidden falder, hvis du har behov for at køre hurtigere. Så det skal man selvfølgelig lige tage med, når man kigger på opgivelsen af rækkevidden. Megane Electric fås modsat flere af konkurrenterne kun med baghjulstræk og altså ikke mulighed for firehjulstræk, endnu i hvert fald. Den kan accelerere med det store batteri fra 0 til 100 km i timen på 7,4 sekunder. Også her er det set hurtigere hos nogle af konkurrenterne, men man skal huske på, at 7,4 sekunder, det er stadigvæk rigtig hurtigt, og dermed også formentlig til langt de fleste alt rigeligt i acceleration. Tophastigheden lyder på 160 km i timen, og her vil nogen nok rynke på næsen og sige, hvorfor kan den ikke køre hurtigere? Jamen det er begrænsningen i den her elbil, og øh, mange andre vil nok sige, jamen pyt med det, vi kommer jo alligevel aldrig til at køre hurtigere. Den kan tage 900 kg på krogen, og det vil sikkert også dele vandene lidt, hvor nogen vil. Øh, ja, brugt sig lidt over, at man ikke kan få den store campingvogn bagpå. Det kan bare ikke lade sig gøre i Megan Electric. Uanset udgave, så får du mulighed for at hurtigt lade det, der også hedder DC-ladning af den nye Megan med op til 130 kW. Og det er det, der betyder, at du kan komme til at lade den fra 0 til 80 på under en halv time. Samtidig så kan du også AC-lade den, altså den strøm, du har hjemme i husstanden. Der kan du lade den op til 22 kW. Det er der ikke særlig mange husstande, der har. Typisk så lader man med de her 11 kW, og det betyder, at du kan lade den op på de her 7-8 timer, altså på en nat. Kan du få adgang til 22 kW, altså 32 ampere hjemme i husstanden, jamen så kan du komme helt ned og lade den fuldt op på 3-4 timer. Ifølge Renault så har de her nye batterier i Megane Electric en ny kemisk sammensætning, der betyder at de har en meget bedre energitæthed, der faktisk er 20% bedre end den der sidder i den nuværende Renault Zoe. Den fylder kun 11 cm i højden, og det er ifølge Renault den tyndeste konstruktion til dato. Batteriet det vejer 395 kg i den store udgave, og det betyder, at bilen i den store udgave holder sig på 1624 kg. Til sammenligning så vejer det 3 godt 100 kilo mere, men den er også 5 cm længere og 7 cm højere. Noget af den støjsvage køreoplevelse, som Megane Electric indtil videre bliver rost for, kan skyldes et nyt patenteret, lydabsorberende teknologi fra Renault, som de kalder Cocoon, og det er altså en ny slags lydabsorberende skum, der også skulle fylde mindre, som sidder i bunden af bilen, der altså skulle tage noget mere af vej- og dækstøjen i bilen end almindeligt lydabsorberende skum. Når man kigger ind i kabinen på den nye Megane Electric, så er noget af det første, der springer i øjnene, selvfølgelig de her to nye store skærme det er henholdsvis førerdisplayet foran føreren, der er cirka 12 tommer, og så tilsvarende multimediesystemskærmen, der er touch selvfølgelig ved siden af, på også 12 tommer. Det nye multimediesystem er udviklet i samarbejde med Google og deres styresystem fra mobiltelefoner, der hedder Android, og det skulle altså være særlig hurtigt. Og det betyder også, at mange af de apps, man kender fra Android, Google Maps, Google Play, Google Stemmestyring osv., også er at finde i det her nye multimediesystem. når du taster adressen ind, så vil Google Maps hele tiden hjælpe dig til at finde ud af, jamen kan du nå til den næste destination med den rækkevidde, du er tilbage, eller skal du guides ind til et ladestop på vejen. Alt sammen snakker sammen i Google Maps med bilens køresystem, så den hele tiden ved, hvor meget rækkevidde der er tilbage i bilen. Interiøret i Megane Electric er ligesom mange andre nye biler i dag med fokus på genbrugsplast og genbrugsmaterialer. Du kan dog stadigvæk i de høje udstyrsversioner få rigtigt læder i bilen. Et andet designelement, der bliver fremhævet i Megane Electric, er det her kabinebelysning Ambient Light, der sidder i instrumentpanelet og i dørpanelerne, der kan lyse i ikke mindre end 48 forskellige farver. Ifølge Renault så skulle lydanlægget i Megane Electric være forbedret i forhold til tidligere udgaver, og samtidig så bliver det for første gang muligt at få et Harman Kardon lydanlæg i en Renault. Jeg vil lige runde et par enkelte designelementer på det udvendige design. Der er for eksempel de her flush dørhåndtag, der selv popper ud, når du kommer i nærheden af bilen. Og samtidig så er dørhåndtagene til bagdørene skjult i C-stolpen. Mange af de billeder og videoer, man ser af Megane Electric, er med store 20-tommer alufælge, som altså sagtens kan fås til bilen. Jeg vil lige nævne, at de som standard i den lille udgave er 18-tommer. Stadigvæk store fælge til en lille bil. Som alle andre elbiler, så er det jo ikke helt ligegyldigt, hvordan man får kabinen varmet op om vinteren. Og her kommer Megane med en helt ny teknologi af varmepumpe, som ifølge Renault ved minus 10 grader skulle være 30% mere effektiv end ved den nuværende Renault Zoe. Det foregår gennem et vandkølet oljesystem, hvor den kan genbruge noget af den varme, der udvikles ved batteriet og drivlinjen, når man kører til at varme kabinen op. Og modsat så kan du om sommeren også nedkøle batteriet, og bruger du Googles GPS-navigationssystem, så kan den sørge for, at batteriet er tilpas nedkølet, når du når din ladedestination, så du kan oplade bilen med maksimal effekt. Så vil jeg lige vende nogle af de nyeste aktive sikkerhedssystemer i den nye Megane Electric her. Mange af dem er nogle, man kender i forvejen, men de er selvfølgelig blevet forbedret. Og Renault siger selv, at de har tegnet ikke mindre end 300 nye patenter på sikkerhedssystemerne i Megane Electric. Et af de forbedrede systemer er det, der hedder Active Driver Assist. Det er det, der består af en adaptiv fartpilot og en vejbaneassistent. Her især er vejbaneassistenten blevet forbedret, så den nu kan holde bilen mellem striberne på vejen, uden at det bliver sådan en slingeren fra side til side mellem striberne. Og samtidig med den adaptive fartpilot, så kan du, hvis du bruger det her nye navigationssystem i bilen, så ved den, at der kommer en rundkørsel eller et skarpt sving. Og på den måde kan den adaptive fartpilot sakne farten, så du kan komme rundt i rundkørsler eller sving uden at skulle deaktivere systemet. Den forbedrede adaptive fartpilot kan nu også tilpasse sig hastigheden efter trafikskilte i siden af vejen. Og så er vejbaneassistenten også blevet forbedret i den forstand, at den nu også kan holde sig på vejen men med kun én stribe. Det vil sige, at den altså også kan bruges nu, hvis du kører på landeveje, hvor der ikke er striber i højre side af vejen. En helt ny feature ved Megan Electric, som man også kender fra andre bilmærker, det er en 360 graders Around View Monitor, hvor du på multimedieskærmen kan få et 360 graders 3D-billede af bilen, som du selv kan navigere rundt i og på den måde få det bedste overblik fra alle ledere af bilen. Og det er selvfølgelig især en hjælpende hånd, når du skal parkere eller skal bakke. Og når vi er ved det med at parkere, så får os Megane Electric også med et nyt parkeringssystem. Det er ikke længere semiautomatisk, men fuldautomatisk. Og det betyder sådan set bare, at du nu kan få bilen til at parkere selv, uden at du skal gøre andet end at have foden på speederen. Udover det her 360-graders 3D-billede af bilen, så kan man også få Megan Electric med et nyt kamera bagtil, altså et nyt form for bagkamera, der er placeret over bagruden. Og det kan give et live billede til bagspejlet i bilen, så du altså får et fuldt udsyn bagtil, selvfølgelig som supplement til sidespejlene i bilen. Her til sidst så vil jeg lige nævne, at Renault ligesom mange andre elbilsmærker tilbyder 8 års garanti på batteriet. Det betyder, at de garanterer, at der er 70% af den oprindelige rækkevidde på batteriet efter 8 år. Megane Electric forventes lanceret i Danmark til marts-april 2022, og vi kender altså endnu ikke de endelige priser eller udstyrsversioner på bilen. FDM gætter på, at startprisen bliver omkring de 250.000 kroner. Det tror jeg ikke er skudt helt ved siden af, også hvis man kigger på konkurrenternes prissætning. Skal du i en udgave med det store batteri og mellemudstyrsniveau, så lander du nok nærmere omkring de 300.000 kroner. Vi glæder os sindssygt meget til at få Megane Electric til Danmark, og så skal jeg også ud og prøve at køre den så hurtigt som overhovedet muligt. Så abonner gerne på kanalen, så lover jeg, at der kommer en test lige så snart det er muligt af Megane Electric. Jeg håber uanset hvad, du blev lidt klogere på bilen, og måske lidt bedre kan vurdere, om den er værd at bestille en prøvetur på, når den kommer til Danmark. Uanset hvad vil jeg sige tak, fordi du så med. Vi ses.